Det er lang tid siden. Det er lang tid siden, jeg har set ham her i ægte levende liv. Lige over, kan man sige. Ja. Vi har gået lidt forbi hinanden på det seneste. Det har vi. Vi har jo været i det virtuelle rum. Ja, det må man sige. Ja. Nu er vi her. Vi er her, og vi er... Hvor er vi? Vi er på toppen af Odense. På toppen af Ny Odense. Og vi har besøg af en meget speciel gæst i dag. Han kommer helt herop. Skulle han ikke... var det ikke nu? Nå, derovre. Hvad går jeg, Anker? Goddag. Kan du se jer på toppen? Jo, tak. Der var han sgu. Der var han. Jamen, vi skal da bare i gang. Velkommen til Ny Odense er bomben. Når vi står heroppe på toppen af Odense, og du kigger ud over din by, noget specielt du ser. Hvad ser du? Jeg ser jo den dejlige by, jeg ser den grønne by, jeg ser træerne, jeg ser også den røde by. Altså på den måde at forstå, at vi har de gamle røde sten, de røde tage herinde i byen, herinde i City. Så der har vi også en middelalderstruktur herinde. Så det er dejligt at se sådan en by, der vokser ud med åløbet, det grønne, det træerne, haverne osv. Det viser meget tydeligt herfra, at vi har heldigvis meget grønt. Så er der spirene fra kirkerne og træder syn, og så er det jo lige, kan vi høre det? Kan vi ikke høre det? Og lidt. Hernede bagved, det er banker, det er buller. Det lyder af Ny Odense gør det. Ja, sådan er det. Ja. Så bumpen skal være høj for at kunne overleve det, der sker i byen. Ja. Anker, du har jo annonceret din afgang som politiker. Hvad så? Ja, så jeg genopstiller ikke, når perioden er slut her, så har jeg været 24 år. Det er jo også en chance, synes jeg godt. Det er den by, jeg elsker at holde af, så det er også en lidt svær beslutning, det vil jeg gerne sige. Men nu har jeg truffet valget, det har jeg det godt med, også for det sagt højt. Og så vælger vi en afløser, så skal han jo ind i en valgkamp og vælges af borgerne til at tage over efter mig, når det kommer derhen til. Så jeg synes, det er passende og rigtigt, og sådan set i et livsforløb. Nu er jeg 66, så jeg er 68, når jeg stopper, så passer det måske meget godt for det. Så er det måske også meget rart at få nyt ansigt på. Selvfølgelig. Men hvad hedder det så nu? Hvad skal så ske for dig? Er det måske noget, du falder tilbage på din maleuddannelse, eller? Det kunne da være, ikke? Ja. Jeg har også haft lidt fat i Staffelin, der prøvede at lave lidt igennem tiden, men det er ikke blevet til ret meget, så... Vi har jo hørt, at du skulle være færdig med sådan en pensel der, jo. Ja, jeg er færdig med pensel og færdig med det hele, det er. Altså, hvis vi så skal være sådan helt seriøs omkring dit maleuddannelse, er der noget, du har kunne tage med i alle de år, du har været i Odense? Ja, altså, den gode baggrund, man har, det ordentlige håndværk, kvaliteten, ansvaret for, respekten for kunden, borgeren, gæsten, noget jeg har båret med mig, men det er også de værdier, at mit liv er bygget op på, som jo handler om at have respekt for andre og ordentlighed og tage vare på hinanden og den slags ting. Det er jo værdier, som også kommer ud af at passe sit arbejde, stoppe om morgenen og sørge for at gøre det, du kan. Det ligger også i håndværket. Og så din digitale tilstedeværelse. Ja. Du Anker er jo meget aktiv på de sociale medier, og vi har lagt mærke til, at du bruger sådan en emoji af et anker. Er det noget, du har fået skræddersyet, eller er det bare noget, du tilfældigvis har fundet, at der lige var? Ja, det har jeg jo ret af alle emojis, jeg nu går og bruger, og smiling kan jeg godt lide, og glimt i øjnene kan jeg godt lide, og nogle gange så gør jeg det, og så har jeg sådan lidt ballon, jeg også godt kan lide. Og så bruger jeg også Anker, synonym for mig, ikke? Selvfølgelig. Anker siger jeg så lige, i stedet for at skrive mit navn. Det sidste, du delte på de sociale medier, hvad var det? Det var revy i teltet ude i Bullerup, som jo har været den der lokale revy. De udfordrer sig i går på, hvem er det store navn, vi offentliggør i dag? Ikke? Okay. Så lavede jeg en lille joke, jeg også sætter et navn på, en der er gift med ham, der står godt sat hende på, for ligesom være lidt følagtigt, ikke? Og så satte jeg også lige glimt og Anker bagved, ikke? Det er lækkert med nogle efter dig, der er så aktiv på de sociale medier, i stedet for også at det er dig selv, der ligesom sidder inde på dem, i stedet for at få et PR-hold til det, som man kunne forestille sig, at de gør alle mulige andre steder. Så kommer vi til det lidt mere alvorligt. Det gør vi i hvert fald. Ja. Det er godt. Altså på din Facebook-side, ja. Altså din fanside, som man går ind og liker, der har du 4.500 followers på din private profil. Din private Facebook-profil. Der har du 5.000 venner. Det startede jo med. Det blev jo fyldt hurtigt op. Ja. Og så kunne jeg ikke få flere ind, og der stod en lang række af nogen, der gerne ville være Facebook-venner med mig der. Det tænkte jeg, det kan da ikke være. Kan vi ikke få den åbent, så der kommer flere på, når de gerne vil, og sådan nogle ting. Det kunne jo være meget hyggeligt. Der var stop på 5.000, ikke flere. Så fik jeg så lavet sådan en langt om længe, lang tid efter, sådan den ekstra side der, ja. Som er borgmestersiden i dag. Så den kører ved siden af, og der er så kommet 4.500 på, siger du, nu, ikke? Så det er det, jeg betjener mig af. Så bruger jeg selvfølgelig også LinkedIn, og det er også en anden måde at få kontakt. Jeg bliver nødt til lige at vide, er du på Snapchat, Anker? Ja, det er jeg. Ja? Sådan. Hvad hedder du? Det må du ikke spørge mig om. Det finder vi ud af. Så har jeg også den der, hvad hedder den, når vi selv sender live direkte ud, og så er den væk igen. Ja,
Periscope. Periscope, ja. Ja. Det brugte nogle gange også, ikke? Og det var egentlig Togerød, der ude til Tinderbox sidste år. Anker, du skal på Periscope, vi skal lave et lille interview her. Hvad for noget, siger jeg så? Ja. Så blev jeg introduceret til det, og så lavede jeg et interview med mig, og så så jeg det. Jeg kan med at klikke på det. Ja. Nej, det er nu ikke så interessant for mig. Ej, men jeg så, du var på til Peter Fisk. Brugte du det også? Det er rigtigt? Ja, Ja, lidt vildt. Ja. Meget. Anker, du er født i Odense. Du er 66 år. Hvad har ændret sig fra barndomstiden til den dag i dag, hvor det jo er ny Odense? Ja, der er sket rigtig meget. Jeg er født hernede i kvarteret på Drevsensvej, og jeg kan lige kigge ned til her nu, inde midt i byen næsten. Så der er jo sket en kolossal transformation, og den er jo fuld gang lige nu. Så vi er i gang med en nye skift i Odense, det er nye Odense. En af de store skift, som man kan se som borger i byen, der ved det mange år, det er, førhen, når solen skinner om sommeren, så sad ham med hunden og flasken i parken og styrede det. Han sidder der nok stadigvæk et eller andet sted. Vi kan bare ikke se ham, fordi parken mylder med unge mennesker, der bruger græsset, bruger det grønne, sidder og hygger sig, snakker sammen, griller lidt og har det sjovt. Odense i dag er en by for unge mennesker, også for unge mennesker, som præger byen. Og det er blandt andet sådan som jeg, der mister sit liv i det her, og det I går gør her, det er jeg sagsudsen stolt af. Glad for. Det er vi da glade for. Hold ved! Skål på det! Ja, skål på det. Vi Skål på skåler, det. det er klart. Sådan. Det er da lækkert nok at vide, at man faktisk gør noget, og det kan ses. I gør det jo. I tager selv, I kan, I vil, og I gør det. Det er jo det, der er fantastisk dejligt at mærke. Og det skal vi ikke rende i vejen, vi skal hjælpe jer. Alt det, der er i gang der. Nu bliver det sgu sådan helt andet end egen juice. Det, Det må man Pas også på godt ikke en at gang falde ud over imellem. kanten her. Det er Ja. stående. ja. Yes. Nu hvor vi jo stadigvæk står heroppe på det her, altså toppen af Odense, det højeste sted i Odense, og vi kigger ud over, og du kigger ud over, er der en bygning, du vil kunne pege på, og så sige, at for dig, den der bygning, den gør noget for Odense? Ja, vi står lige midt i byen, centrum af byen, og symbol på den transformation, den bombe, vi sprang i byen til at transformere det hele her, det ligger jo her for vores fødder i dag. Og bygningen derovre, det er Odeon, som er den første, som rejser sig stolt op midt i byen, og som vi bliver glade for. Den er symbolet på hele Trigade-projektet, som er symbol på den samlede transformation i byen. Det er det, der gør byen til en ny by, til en stolt by, det vi kan være glade for alle sammen. Så bomben ligger her. Og jeg vil sige, jeg glæder mig i hvert fald til at se, når der bliver åbnet op nede for Odeon, og når hele gaden står færdig. Det må jeg sige. Ja. Jamen så nåede vi hele vejen rundt. Anker, tusind tak fordi du kom. Så tak. Mange tusind tak, ja. Vi har haft en fornøjelse på toppen af Odense. Og solen skinner. Ja, Det gør det i Ja, hvert fald. perfekt. Så ja, tak for det. Ja. Vi Vi er ude. siger bare, at Vi er Odense er bomben.